præsten og lensmanden i samtale igen. De taler meget sammen, selvom slottet brænder. Den samtale er nok ikke for dine ører, Eskil. Gem dig ind i porten, inden de opdager dig. Ja, jeg havde jo forventet mig meget mere af kongen. Ja, trods alt hans familie. Hvad siger I? Hvordan skulle I være i familie med kongen? Har I aldrig tænkt over, hvor jeg kommer fra? Nu I siger det. Hvor kommer I egentlig fra? Jeg ved, I har stået i tjeneste hos den tyske kejser i 10 år, og nu tjener I den danske konge. Eller gør I? Naturligvis gør jeg det. Jeg tjener kongen på bedste vis. Men hvis kongen ikke havde haft helt så travlt med selv at blande sig i, hvordan jeg gør tingene her i byen, så vil byen ikke have været ramt af denne store ulykke. Nu brænder slottet, byen er i fare for at ryge med, og i ly af røgen sker mange slags tyverier og lyssky handlinger. Men I sagde, at I var i familie med kongen. Så vidt jeg har hørt, er jeres mor blot en fattig kone fra Anst. En fattig kone fra Anst, ja, men smuk nok til at friste den gamle konge. Christian den 3. Han var jo en meget from mand. Nej, hans far igen, Frederik den 1. Det er derfor, jeg fik muligheden for at træde i den tyske kejsers tjeneste, og siden blive lensherre, men det der er sagt i al fortrolighed. Ja, så. Men nu da den nye unge konge er kommet til, kniber det måske med at få lov at være lensmand i eget hus. Men hvis I spiller jeres kort rigtigt, kan I altid finde hjælp i kirken. Ja, hvad kan kirken hjælpe mig med? Mere end I tror. Meget mere end I tror. Specielt hvis I også hjælper kirken. Eskil, det skulle du ikke have hørt. Se at komme væk, knægt.